Jeg vidste slet ikke, den mand han kunne blive negativt ladet. Prøv at spørge, han er negativ nu. Nej, fordi nu er hans ben ikke våd længere. Men vådpen, det er hans ærkefjende. Det er hans kryptonit. Se, det er lige der, bålpladsen er. Er det? Nej. Kender I det der med, at man får gæster, og så gæsterne gerne vil køre, og så kører man? Kender I det? Nej, okay. Jeg har en masse lort her i min hånd, og så skal jeg få nogle nøgler i en eller anden lomme. Velkommen til. Mit navn er Daniel, og det er en bil. Er du varm? Nej, jeg gjorde. Vi skal jo køre en tur. Jeg blev skide varm. Ved du hvad? Der bliver jeg sgu da sådan lige påmindet den gamle sang, der hedder Polterarben. Folmers Polterarben. Vi skal lige ud og køre en tur! Jeg har fået Drastrup på besøg. Han sidder herovre i sin dytbot her. Og prøv lige at bemærke, at det er sådan en skudag goddag, ikke også? Hej Drastrup. Hej. Så fint. Så, der er masser af plads. Der er masser af plads. Til dit grej. Til mit grej af dit gear, eller noget. Det eneste, jeg tvivler... den lyder lækker, den dør der. Den lyder slet ikke ligesom min. Der man altså godt høre det tysk kram. Det er ikke noget støvsuget. Ja. Prøv her. Du hisser det bare helt ned af mine og mig. Så det gider slet ikke diskutere med dig. Så kører vi sgu. Drastrup giver en tur. Drastrup bortfører mig langt ud i skov. Det bliver spændende at se, hvad han kan finde på derude. Ja. Det siges, at han har en grill med. Jeg er meget spændt på at se, om den er større eller bedre eller mindre end min gasgrill. Og det skal jeg ikke sige noget. Det er verdens mindste grill. What? Ja. Han sagde bare, at han har en grill, men han sagde ikke noget om størrelsen. Nej, det er heller ikke det, det handler om. Det er ikke størrelsen, det er gørelsen. Bare pølsen kan være der. Nå, ja, det er rigtigt. Så kan man altid skære den i mindre stykker, så kan pølsen i princippet godt være. Man skal generelt ikke skære i pølsen. Nå. Jo, man må lige nogle snit. Gjorde du også sidste gang? Snit i pølsen. Ja, fordi så er det mig, der bestemmer, hvor den flækker. Nå, det vil du gerne styre. Ja, okay. Ja, okay, fair nok. Det giver god mening. Ja, vi skal ud i naturen, fordi det er dejligt vejr, og det er sommer, og det er sol, og det er lørdag. Det er lørdag. Det er ikke bare noget, han siger for at sige noget. Og vi skal ud og hygge. Ja. Og ud og mærke naturen. Ja. Høre, hvad træerne siger til os. Ja. Mærke, hvad moder natur fortæller os. Ja. Og spise kartoffelsalater på. Nu er det jo sådan, at jeg spurgte Christian Drastrup, hvad han egentlig gør, fordi jeg har siddet og set en del vlogs af ham her på det seneste, og jeg må sgu tilstå, at jeg har svært ved at forstå, hvordan han bare kan sætte sig ud i sin bil, og så køre et eller andet tilfældigt sted hen. Jeg havde altid en rute, da jeg boede i Aarhus. Jeg har masser af ruter nu her i forhold til mit arbejde, og jeg har masser af ruter sådan generelt, hvis jeg skal nogle steder. Men det der med at køre ud i det blå, se hvad der sker, det er min hjerne ikke koblet helt til fra. Nej, og det er bare at gøre det. Det jeg kan fortælle dig er tippet, det er, nu har jeg skrevet bålsted i Rold Skov, skrev jeg på min Google, og så sagde den, det er det her sted, der er godt. Og der var faktisk en, der hed, jeg tror hun hed Anja, og hun havde givet 5 stjerner. Dejligt bålsted. Så der kører vi hen nu, og så håber vi, at moder natur fortæller os noget lækkert. Men vi håber også, at der er nogen, der har lagt noget brænde derude, for det vi glemmer. Hun laver noget pølse. Og så laver vi et bål. Han vil gerne lave et bål, trods at han er gild med. Jamen, det er fordi et bål, det er bare til at hygge os med. Ved du hvad, jeg er også med? Nej. Jeg har stole med, så vi kan sidde. Det er løgn, mand. Hey, med kopholder og køletask i den anden side. Det er luksusudgaven af en telttur, det her. Kører bare. Helt uden telt. Hvor han har tatoveringen på fingrene. Ja, så skal du lige passe på med hils. Hold lav profil der. Kæmpe rocker. Hvis du lige vil være så venlig. Åh, for helvede. Ja. Ja, der er to spor her. Nej, jeg troede, du var 1,30. Ja, nej. Vi er 1,30 rundt om kirken. Det er sgu godt nok. Vi ses forhåbentlig ude i en skov, hvor han ikke har gravet mig ned. Se lige hvordan, det drøjer jeg også. Ja, jamen, altså, det er okay. Men det næste vej, den vil jeg gerne have på video. Hvor er det flot her. Hvad laver du? Hvad drøjer? Nej, det er den her, jeg snakker til. Ej, hvor er der meget autocam. Jeg vil gerne have, at du følger med. Se, du skal være dig. Hva? Ja. Det var jo ingen vej. Nej, det er præcis. Og der kan du heller ikke komme ind. Jeg kan, hvad jeg vil. Du må ikke. Det siger Goggle. Ja, Goggle ved ikke rigtig, hvad den snakker om. Hvordan skal jeg ellers komme derind? Det ved jeg faktisk heller ikke. Det er en parkeringsplads. Og det næste her er en parkeringsplads, hvor trafikken stopper. Så skal du nok blink.
Se, så er der en parkeringsplads lige der. Og så vil han have, at vi skal fortsætte derinde. Og så kommer der vist nok, hvis jeg ikke tager fejl. Nej? Ja. Ligner med en gangstiger, står der. Vi skal have hund i snor. Vi skal have hund i snor. Jeg ved heller ikke lige, hvorfor Google gør det der mod dig. Hvad har vi ellers af muligheder? Da vi simpelthen har stået derind, det var da decideret sindssygt. Det kan godt være, at hun har givet den 5 stjerner, men vi er nok nødt til at finde noget andet. Hvad med, at vi bare tager ud til søen ligesom sidst? Nej. Nej, du prøver noget nyt. Der er ikke bål. Der... Ved du hvad, vi skal sgu da tage og ringe til Rune. Hvad vil jeg sige, Rune? Hvor er der godt til plads andet sted? Det finder vi her. Okay. Gud. Hvorfor følger han stadigvæk mit ansigt? Gider du holde op? Tak. Du skal dreje det derovre. Og nu kommer der nogle mennesker. Ja, yes, der kommer nogle mennesker med. Det er slået ihjel. Jeg synes ikke, den her den optager, som den skal. Det er det, jeg siger, at diskutere med det kamera her, end jeg får ret. Og det er en rigtig god vinkel på hende. Og du er så god til ikke at styre det her skidt. Det er den forkerte vej. Diskutere mig alt for meget. Jeg bliver så ked af den dag. Og så, hvorfor gør den det? Jeg peger den der. Se, der drejer den bare helt uhensigtsmæssigt ind i døren. Det er jo sindssygt. Altså, jeg er jo rasende over det her. Det kan jeg godt forstå. Skal man gå ind i Rolskoven? Det gider vi da ikke med vores pikpak. Vi gider fandme ikke, nej. Vi vil gerne alt muligt andet. Så, se, sådan der. Jeg skulle bare trykke en gang på en sort knap, så gør den, som jeg gerne vil have det. Men det er så underligt, at man skal sidde og diskutere med den først. Det bør jo slet ikke. Nej, det var. Du kan bare sige, do it. Så ja. Der, den der. Yeah. Den kunne jeg køre den der. Den kunne du have kørt ind af indtil skiltet kom. Hvorfor må man ikke køre? Hvorfor må man også heller ikke køre ind i en skov? Den er for mærkelig. Det er for mærkelig. Den der? Ja. Det er den. Nok heller ikke. Og du skulle også have kørt. Nå, okay, du er den vej. Ja, fair nok. Ja, det forstår jeg. Nu skal jeg et nyt sted hen. Nu skal jeg et nyt sted hen. Vi glæder os til at se et nyt sted. Hvad så? Hvad vil den så have, du gør der? Igen ud på et område, du ikke må køre. Ja, nu kan jeg gerne køre der. Så læser du lige det første skilt, du støder på, når du drejer ind af vejen. Ej, du er så klog. Jeg kører overbrud, og det er regel eneste fucking dag, mand. Jo, det var jeg godt så. Ja, men jeg bare siger, aha. Nå. Hvad er det derovre? Med flag? Ja. Jeg må gerne være her. Se, yes, kig, skilt der. Gælder kun gennemkørsel til Haverslevvej. Ja, det der... Haverslevvej. Indkørsel forbudt og gennemkørsel til... Alle biler. Ja, også motorcykler. Men, ja. Og så kommer der en røgfuld motorcykel men, der. Men det gælder kun... Nej, det knalder. Det knalder der. Hold kæft, det er fint. Det er fedt, det der. Hvad hedder det? Men det er gennemkørsel. Jeg skal ikke køre igennem, jeg skal ind herinde. Det er også det, jeg sidder og diskuterer med mig eneste dag. Jeg er på vej til Skørpingskolen, jeg er ikke gennemkørsel. Præcis. Men det er rigtigt. Det er ikke engang noget, jeg siger altså for sjov. Det, så må du gerne. Det er jo fuldstændig vanvittigt, ikke? Se, der vil så have dig derude, hvor der er det der nye museet. Jeg vil se Rikke Krigsmuseet. Ja. Okay. Jeg vil se Rikke Vest. Det er mening. Vi skal ud og se Rikke Vest. Region Vest. Kender du ikke Rikke Vest? Jeg har ikke været derinde. Nej. Det er rigtigt. Jeg har ikke været derinde. Det er den største og jeg bor herude. Nationale sikkerhed. Ja. Eller hvad hedder nationale hemmelighed. Drej. Drej. Ja. Eller blink i hvert fald. Sådan så den ved, hvad du laver. Ja. Jeg skal rundt. Jamen, det skulle du ikke have gjort. Du bare kørt ind over asfalten eller ind over det tjære. Jamen, ikke. Ej, det gør alle folk. Jamen, det er jo, jeg er ligeglad med, hvad alle folk gør. Jamen, altså, du kan ikke være ligeglad med alle folk. Fordi alle folk er vigtige. Nej, det er de ikke. Nej, det er de ikke. Grimme mennesker, alle sammen. Er der selv, eller hvad? Nej, der er ikke. Der er mugkører og landmands ejendom. Ikke. Så står der også den der fine tegning, han satte op der. Stop! Jamen, de er forfærdelige hernede, fordi at der netop er kommet dernede. Den region. Det er jo ikke, du ved godt. Jeg kan ikke engang udtale det. Rikken Vest, du ved godt, det er en bunker, ikke? Jo, det er så til kongehuset. Til, ja, alle. Og til statsministernes overhoveder. Statsministeriet. Nej, we got water on the front. Der er en drop. It's dripping. Der kommer modkørende. Og Christian han sidder der, og jeg diskuterer lidt med min gang. Der er også en ordentlig BMW, der kører bagved. Jo, nu har vi lov til at sige. Ordentlig BMW. Der er der. Jamen, det er noget værd noget, det her. Så det er inde bagved, der er? Jeg tror ikke, du skal have med. Bunker.
personaleparkering. Ja. Nej, den er ret frem. Så Drastrup, han har virkelig ført mig ud i skoven. Nu er vi på grusvej, og knap så meget asfalt. Så nu er jeg virkelig ved at være bang. Bang, snavset er væk. Sigt bang. Hvad hedder det? Tisler. Jamen, det er bare lige en by. Ja, men stadigvæk. Nu kommer der en cykel. Nej, så vil lige spørge den, om der var et shelter hernede. Vi er to friske fyre, der godt kunne tænke os, og så var vi shelter. Vil du være med? Ja, du forstår. Åh, nej. Så skynder du bare at vende om. Det kan jeg love dig for, hun synes. Og du ved slet ikke, hvor meget hun synes det. Hvad laver du med den der? Gå nu væk. Sådan, ikke også? Og så... Hvorfor gør du det? Gå nu væk. Jeg vil ikke have... Se, nu sidder jeg og diskuterer med den igen. Den bliver bare med mig. Jamen, det er fordi, du skal gøre det. Du skal gøre det langsomt. Jeg har ikke lyst til at gøre det langsomt. Jeg har lyst til at dreje den. Nu er du tilklokket. Ja? Er det så derovre, jeg skal være? Jeg skal bare holde. Dum kamera. Den gør ingenting. Det er fordi, det er en forkert, jeg tror på. FPV. Ja. Er det ikke First Person Shooter? Jo. Ja. Så det vil sige, når du sætter i boden, så kører du den ned af, når du sætter. Og det vil jeg gerne have. Ja, men du skal tage forlov. Forlov den bedste. Det siger master. Hvad gør den så? Den tager forlov. Så gør den jo det samme. Men i bløde bevægelser. Nå, men i bløde... Okay, ikke hurtigt. No, nicht schnell bitten. Keine kleine... Du viser den højt, Løjde. I. Se nu, hold det med at røde det, ja. Ja, fordi jeg var inde under træer. Nej. Jeg siger det bare. Sådan, uden at sige det. Fordi min mund er lukket, så folk kan ikke se det. Jeg er sådan skide god til det der, du ved nok, der hedder... Bu-tølen! Med morgen! Eller... Hold kæft, hvor han bare ond. Han er født ond. Mod natur har at byde på én ting. Insekter og skidt møg. Yes. Og så Drastrup, han bliver... Jeg vidste slet ikke, den mand, han kunne blive negativ ladet. Nej, fordi nu er hans ben ikke våde længere. Men vådpen, det er hans ærkefjende. Det er hans kryptonit. Se, det er lige der, boldpladsen er. Nej. Jamen, vi er nødt til at grine det her. Der er ikke andet at gøre ved det, fordi jeg havde myg, han havde våde ben. Altså, hvad fanden? Vi er oppe mod begge dele. Vi er så meget ude at skide i skoven. Det er jo det, bjørnen de gør. Ja, det er faktisk lidt fedt. Det er faktisk lidt fedt. Der er ikke en ly herude ude over os. Nej. Hvad sagde du? Ja, en motorvej i myren. Ja, yes. Pas på myren. Ikke også? Altid pas på myren. Men de kan lade være med at gå der, hvor jeg skal gå. Jeg er ked af at skal sige det, men jeg tror fandme Christian, at han er ret. Men jeg ønsker det ikke. Jeg ønsker ikke at sige det. Det har jeg ikke lagt mærke til. Jeg er bare gået og kigget på de mos. Det er Blogception, det her. Det er Brian, som står og skal til at lave en blog om, ja, at vi har fundet stedet. Men det kan jeg ikke, fordi at den gider ikke kende ikke samarbejde. Den gider ikke samarbejde. Jeg tror nok, at du er min telefonstol og lejer. Og det er det også. Det er sådan en klassisk lejer. Det der er, det er, der er en stor græsplæne, og så er der bare et lille hovedsted. Vi har fundet stedet, og der er en Hercules myg her, der holder øje med os. Den holder øje med os, Mar. Det er for sindssygt, det her. Så nu går vi den her vej. Okay, kigger på huset, tager bilen. Jo, men det andet er jo mere romantisk, ikke? Godt med dig. Det er så to iskav, og det er Christian Drastrup sæt, det her. Sådan ser det ud. Christian Drastrup sæt. Vi har rendt rundt ind i skoven, og vi har faktisk været næsten væk fra os selv. Og den der. Der er han! Vi fandt bilen. Hurra for det. Fedt nok. Vi var jo derinde i skoven og sådan noget, og vi blev sådan nærmest helt væk fra os selv. Det var forfærdeligt. Og så er der myg over det hele, og det er Hercules. Har I hørt om Hercules-myggen? Nej, men de er faktisk over det hele, og det er fucking irriterende. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan lade være med at få nogle mand i køretøjet. Det gik ikke. Du har allerede fået to mand. Og det er Hercules-myg. De er altså ikke små. Nej, de er store. Ja, og stærk. Altså, og de kan nærmest slå en ud. Som bare, tage en skalle. Nej, tak. Jeg er midt. Skal vi prøve at komme ned ad stenen? Ja, lad os prøve det. Stendalsvej. Stendalsvej. Kør børnene ned. Ja. Ja. Dø, børn. Dø. Vi lige kørte forbi der, hvor jeg plejer at samle skolebørn op. Det er lidt mærkeligt at køre her, og så ikke selv ved den, der sidder bag rattet. Det vil jeg bare lige sige. Jeg vil bare lige sige det godt. Det er skov. Det er hyggeligt. Og vi har fundet asfalt igen. Så ikke mere grusvej, ikke mere sti. Så jeg er sådan lidt mere tryg i situationen igen, fordi at vi er ude i situationen.
Det vil sige, at han ikke planer om kommer ned, og det synes jeg er rigtig gode ting, vi lige holder fast i. Trods alt. Ja, trods alt. Han har meget udstyr med, siger han. Han har meget udstyr med. Han tog mig ikke ud i skoven, han gravede mig ikke ned, og han har ikke slået mig ihjel. Han er derimod været til sø, selv med de der syre smil, der er jo. Nej, det er godt, tak for det. You shall not smile that way. Don't smile that way. Yes. Det vil sige, det var sådan set bare, at vi er gået tilbage til noget, vi alle sammen kender. Ja. Et eller andet sted, fordi faste tryk rammer det bare godtest. Jeg har faktisk lavet en video herfra. Det har jeg også. Don't think about refilling your gas tanks. Du har også lavet en sammen med dig, ja, ja, men det var ikke lige her. Nå, exakt det. Lige exakt på den bænk. Og det er nemlig lige der, hvor vi mødte en fransk mand og en fransk pige. Jeps. Med deres jep. Lige her, mm-hmm, ja. Hvor han blev helt vildt, sådan helt glad så, indeni. Yes. Så vi skal ud og se, om vi kan få gang i noget, du har med. Det vil vi gøre. Gang grill. Vi landede herude, det så jo. Men så har vi leget med en masse ting her på bordet. Og nu er vi faktisk ved at få noget at spise. Mm. Det er faktisk rigtig lækkert. Det er faktisk guf nam nam. Så, og det lyder sprød. Jeg blev lige lidt sprød. Lige sprød nok. Det kan jo bare godt blive sprød nok. Nej, den skal du ikke filme. Den skal ikke filmes. Vi filmer lige den anden side så. Ja, det er bedre. Nej, very good. Vi har fundet at spise. Bordet, det er tomt. Han har hygget sig lidt med sin nye grill. Det gik godt. Brian har styrt det der. Det gik ikke så godt, men det gjorde noget. Og det er bedre end ingenting. Det er godt med sådan en bevægende vinkel, tror jeg. Jeg ved det ikke. Det er sådan en, har jeg ikke haft. Men der skal jo ryddes op. Og så har vi sådan set sat kursen hjemme igen til Kirsten, så hun ikke bliver helt ude af sig selv over. Hvor er han henne? Åh nej, ligger ind i det lille bur der. Vi har ryddet op efter os. Jeg synes faktisk, vi er rigtig gode til at besøge naturen, når vi gør sådan noget. Når mennesker rydder op efter sig i naturen, så synes jeg, de er hjertens velkomne endnu en gang. Så vi får det til at se fint ud. Jeg er dog ikke støvsuget eller fejt efter os. Det er selvfølgelig beklageligt. Men nu tager vi sat nemme hjem over til Kirsten og ser, hvordan hun har det. Og vinker farvel til bordet herude. Så er der en fin bord. Det var en god bord. Den behandler også godt gjort. Weiter gehen, bitten Jensen Knudsen. Vi ses hjemme ved Kirsten, tænker jeg, med mindre manden herovre ved siden, og han siger noget fjolte undervejs. Halløjse, så er vi landet og på vej ind. For at se, hvordan Kirsten har det. Den lyder jo buff. Og så tror jeg, hun hører der tilbage af Rasmus Tvebak. Så kan jeg bare gå forbi den bitte buff, der bare får været træls. Jeg kan bare gå forbi den bitte buff der. Det er den der bitte buff, der er. Det er den der bitte buff, der er. Jeg kommer bare lige forbi den. Det var meget sødt, ikke? Så fnyser hun bare mig. Og bare sådan en ondt mand. Ondt grimt mand. Ja. Ja, ja, så. Og så tror hun, du kan finde ud af at lukke hende ud. Og så kan du høre mig. Hej med dig, Kisabi. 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 Ja, hun. Det var ikke tid til. Nej, den skal ikke lukkes. Den skal åbnes. Ja. Kom. Og så slukker vi lige for hende der pinken der. Pink Floyd. Ja, jeg kommer nu. Så løb en tur for helvede, Kirsten. Løb en tur, ikke også? Se, der er græs der. Det er forkert, det ved du godt. Det er forkert. Det ved du godt. Ja. Lygtepæle. Tak. Der er dejligt varmt. Jamen, jeg synes, der er lummer ligesom før, men det er godt, det lufter. Så hjemme!